Skove er vores jords lunger. De er nøglen til vores klima og hjem for utallige unikke arter. Et enkelt træ kan være hjemsted for hundredvis af arter af insekter, svampe, dyr og planter. Træer spiller en nøglerolle i rensning af vores drikkevand. De fjerner kuldioxid fra atmosfæren og reducerer drivhusgasser. Vores skove forsvinder hver eneste dag. Vi har mulighed for at ændre det. Skove har en utrolig evne til at komme sig, hvis man planter nye træer, hvor der engang var skov.